Ny video. Vi skal tale om, hvordan man kommer i gang med ejendomsinvestering. Det er et spørgsmål, jeg får rigtig, rigtig, rigtig tit. Så ja, jeg vil prøve at besvare det gennem den her video. Den typiske spørger ofte en ung mand, der går på gymnasiet eller universitetet, og nu har fået den idé, at gerne vil have et boligudlejningsejendom, eller i hvert fald et enkelt lejemål. Så hvordan kommer man dertil, når man ikke har nogen stor opsparing? Får SU og øvrigt bruger det meste af sin tid på at feste og læse kemi og biologi og dansk på gymnasiet. Så ja, lad os komme i gang. Jeg vil besvare videoen ud fra mit eget synspunkt. Altså hvis jeg selv var 18 år og gik på gymnasiet, hvordan vil jeg så gøre for at stille mig i den bedst mulige situation til at kunne få lov til at købe en ejerlejlighed, jeg kan leje ud, eller en helt boligudlejningsejendom, hvis det er nu det, man sigter efter. Så jeg antager, jeg 18 år og bor derhjemme. Sådan helt overordnet, så skal jeg sørge for, at mine udgifter ikke løber løbsk. Jeg skal sørge for, at spare nogle penge op. Så hvordan vil jeg gøre det? Jamen, jeg bor hjemme, som nævnt. Det vil jeg fortsætte med at gøre. Alle de der tanker om, det kunne være sjovt at bo for sig selv, det bliver nødt til at parkere for en stund, fordi nu er fokus på at kunne have en ejerlejlighed, jeg skal udleje. Så alternativet er, at jeg skal ud og leje min egen lejlighed og have omkostninger til det. Vand, varme, el, forsikring osv. Så det kommer til at tage et rigtig, rigtig stort indhug af de penge, som jeg ellers kunne have sparet op. Så det kan godt være, det er træls, det kan godt være, det er irriterende, det kan godt være, det kunne være spændende at komme ud og bo for sig selv, men for nu bliver boende hjemme. Og så nævnt, så skal jeg sørge for, at mine omkostninger ikke løber løbsk. Og det er forstået på den måde, at fra man er vel 15-16 år, og så bliver 30, så vil man nok opleve, at ens indtægt den stiger og stiger og stiger. Ikke sådan linært, men sådan i intervaller. Det kan være, at det er det der visjob, du havde som 15-årig, så får du et lidt bedre betalt job i kasse i Netto, får måske mulighed for at få lidt flere timer, så stiger din indtægt lidt der. Når du så kommer på gymnasiet eller universitetet, så kan det være, at du kan få et eller andet studie eller et job, der har lidt højere indtægt. Og måske særligt på universitetet kan du lægge lidt flere timer, så stiger din indtægt lidt igen. Din SU, den stiger jo også, når du bliver 18 år. Når du så er færdiguddannet, så får du din startløn, og så går du nogle år, så stiger du måske lidt i løn, og så får du lidt mere erfaring, og så skifter du job. Sådan vil de fleste opleve, at deres indtægt sådan vokser stille og roligt, når de går fra at være 15 år til det er 30 år. Udfordringen er, at mange lader også deres udgifter vokse sådan i samme tempo, mere end mit omfang. Det er det, man kalder for livsstilsinflation. Det vil sige, at det kan godt være, at du tjener nogle flere penge hver måned, men nu kører du bare en dyre bil. Det kan godt være, at du tjener flere penge hver måned, men nu rejser du bare til Thailand i stedet for at tage til Tyborg. Så sådan stiger ens omkostninger sådan indirekte eller direkte også med ens indtægter. I hvert fald, hvis man sørger for ikke at holde fokus på det. Så det er helt klart et sted, jeg vil holde fokus. Det vil sige, jeg har 2.000 kroner, det er det, jeg skal leve for hver måned. Det kan godt være, at jeg tjener 20.000 kroner, men så har jeg bare 18.000 kroner til opsparing til min første ejendom. Så har jeg ligesom sat nogle rammer op for sådan indledningsvis, hvad der skal ske. Når jeg ligesom er kommet i mål med det, og det fungerer, jamen så vil jeg se på, hvad jeg har mulighed for at sælge min egen tid til forskellige arbejdsgiver. Det hedder vist også bare at finde et studiejob. Vi antager lige nu, at jeg ikke har noget studiejob. Jamen jeg vil se at finde et eller andet studiejob, som jeg kan drive ved siden af gymnasiet. Og måske endda finde to studiejob, som kan hænge sammen. Det kunne være, at man får et eller andet kassejob i Netto, og det er efter det er weekenden, og det er efter studie i hverdagen i et eller andet omfang. Så vil jeg måske se på muligheden for at få et eller andet afryderjob på et diskotek lørdag nat, eller hvad det nu kan være. Det burde ikke konflikte sådan direkte med arbejdstiden i Netto. Så vidt muligt forsøge at sælge så mange af mine timer som muligt. Stadigvæk så jeg kan passe min studie osv. Men ja, det vil være mit mål her som step 2. Så og når det her det er ligesom op at køre, jamen så kommer det kedeligt. Så bliver du egentlig bare nødt til at akkumulere nogle penge. Du bliver bare nødt til at spare op. Få bygget din opsparing til din første ejendom højere og højere, større og større. Og det tager bare nogle måneder, alt efter hvordan og ledes det du går for dig. Lad os bare antage, at du efter et år har opsparet 150.000. Det burde
ikke være fuldstændig umuligt. Det er mega hårdt arbejde og kræver meget disciplin, men det burde kunne lade sig gøre, hvis man virkelig, hvad hedder det, knokler igennem, og hvad hedder det, siger, at det er det her, man gerne vil. I det her år, hvor jeg ligesom sparer penge op og studerer og hvad hedder det, giver en skalle, jamen, så vil jeg stille og roligt forsøge med sådan skyggekøb af lejligheder. Det vil sige, at jeg vil sætte mig ind og kigge på lejligheder og ejendommen på sådan en daglig basis. Prøv at regne på dem, prøv at se på mulighederne, se hvad de bliver solgt for, og sådan følge med i markedet. Få en fornemmelse af, hvad hedder det, pulsen, hvad der sker derude. Jeg vil tilegne mig så meget viden omkring ejendom og ejendomsstilling og boligudlejning som overhovedet muligt. Det vil jeg sådan bruge det her år på. Så når der så er 19 år, så skulle jeg gerne have en pose penge. Jeg skulle gerne, hvad hedder det, have vist opsparingsevne. Jeg skulle gerne have oparbejdet noget viden omkring det her, jeg gerne vil, hvad hedder det, kaste mig ud i. Så vil jeg begynde konkret at kigge efter ejendommen, og her er det super vigtigt for mig, at ikke at være for ivrig, at være for, nu skal jeg bare have en ejendom, så jeg går bare ind og finder den første lejlighed, jeg kan finde, og det passer nogenlunde, så vil jeg købe den. Der vil jeg stadig lige begrænse mig selv lidt, og så vil jeg se tiden an og se på, at der ikke dukker noget rigtig, rigtig godt op. Der dukker altid noget op, og selvom at den lejlighed, du måske har kigget på i første omgang, ved at det bliver solgt, så går der, så kommer altid noget nyt, som er også interessant. Så lige klap hesten et øjeblik, følg med stille og roligt, og når der så kommer noget, som for alvor ser rigtig, rigtig godt ud, jamen så vil jeg forsøge at slå til. Og slå til, hvordan vil jeg gøre det? Jamen jeg vil kigge på lejligheden, sætte mig ind i det område, hvor den ligger, forstå, kan man sige, alt omkring den her lejlighed, den ejerforening der, så videre, og så kig på alle de, kan man sige, kritikpunkter, der komme omkring både det konkrete, og så det du gerne vil gøre. Det kan være, at der nogen siger, men hvis du bliver træt af den dag, så er det jo bare lige at sælge sådan en ejendom der. Man siger, nu har jeg brugt et år på at komme hertil, og jeg har sat mig ind i det, jeg har sådan arbejdet med det mentalt, hvad det går ud på og sådan noget. Så der er selvfølgelig en risiko for, at man bliver træt af det, men jeg har virkelig gjort en indsats for, hvad hedder det, at sætte mig ind i det og forstå det, og det er ikke bare noget, der ligesom er dumpet ned en tanke, jeg fik den anden dag, og nu vil jeg gerne være ejendomsudlejer. Så på den måde få identificeret alle de her punkter, som altså både dine måske familie og venner og så videre kunne sige, om det virkelig er noget for dig, eller din bankrådgiver, som sandsynligt også vil forsøge at spørge lidt til, sådan hvorfor og hvad det skal blive til osv. Så man har sin argumentation klar. Så når alt det er på plads, at det der med, at man har fundet ud af, at det er den her lejlighed, man gerne vil have, og man har sat sig ind i det, man er helt sikker, og man forstår sådan det grundlæggende i lejeloven, og man forstår, at man ikke kan tage 2.000 kroner per kvadratmeter om året i husleje, i stokkemarked på Lolland, alle de her ting, og danne sig sådan en basisforståelse for det hele, så vil jeg tage et regneark og gøre det knivskarpt. Jeg vil regne likviditet, jeg vil regne, kan man sige, købsbudget, og jeg vil regne, hvad hedder det, driftsbudget. Det vil sige, at jeg skal vide, hvad hedder det, hvordan min pengestrøm er på den her lejlighed. Og der er noget med noget skat, og der er noget med nogen. Hvis du får et realkreditlån, så er det typisk en terminsydelse, hver tredje måned skal betale, men huslejen kommer hver måned. Så have styr på pengestrømmene, have styr på driftsbudgettet, altså er der overskud i det, er der et likvidt overskud, og så er dit købsbudget også, altså det kan godt være, at lejligheden koster 500.000, men der er også omkostninger til, så er der noget ejerskifte hos ejerforeningen, så er der omkostninger til advokat, så er der måske noget maling, der skal gøres, så skal den måske lige stå tom en måned, hvor du sætter den i stand, sådan få udpenslet alle de omkostninger, der er. Man kan sige, det er jo ikke nogen, at du, hvad hedder det, at det koster 2.000 kroner med et ejerskiftegebyr til ejendomsadministratoren. Det er jo ikke noget, som oftest vil vælge budget i forhold til ejendomsinvestering og ejendomsudlejning. Men det viser, at du har, kan man sige, styr på dine tal, styr på dine omkostninger, styr på dine udgifter. Så derfor vil vi nørde de her budgetter på en rigtig, rigtig god måde. Og jeg vil lave en fin opsætning, lige lave dem som PDF i forlængelse af en anden. Så jeg vil pakketere, kan man sige, alt det omkring ejendommen, budgetter, tal, hvorfor det er en god ejendom eller lejlighed, som du investerer i et eller andet fil, som du ligesom kan aflede til en bankrådgiver og sige, det er den her, jeg gerne vil købe, det er sådan, jeg tal den ser ud. Og så vil jeg være helt konkret og sige, jeg har brug for
et realkreditlån i den her størrelsesorden. Jeg tænker, at det skal være det her. Jeg har den her pose penge selv, som jeg har opsparet gennem det sidste halvandet år. Så derfor anmoder jeg lån til den her lejlighed. Det er sådan, tror jeg, det er helt overordnet, jeg vil gribe det an. Have fokus på mine omkostninger. Ikke lade dem løbe løbsk. Sætte et fast løb af til mig selv hver måned. Tjene så mange penge som overhovedet muligt. For det første skal du skal bruge nogle penge, når du investerer ejendom til udbetaling som egenfinansiering. Men det viser også en evne til at spare op og styre sin økonomi. Og så vil jeg virkelig prøve at paketere min låneanmodning så professionelt som muligt. Måske få noget feedback på de her budgetter, du laver. Få feedback på det, du skal aflevere til en bankrådgiver, så det ser så professionelt og gennemarbejdet ud som muligt. Og ikke ligner på noget, som du lige har klaske sammen en torsdag aften. Det vil være måden. Hvis tallene ser gode ud, og hvis det er en fornuftig lejlighed, og du sådan har kunne gennemføre det her disciplineret, jamen så er din position for at få lov til at optage et lån til den her ejendom ret god. Det vil være min umiddelbare antagelse. Det var alt, jeg lige havde den her video. Jeg håber, du kan bruge det til et eller andet. Pluk noget af det. Det er ikke så svært igen, det kræver bare noget disciplin, specielt når man ikke har en pose penge i forvejen, eller det ens første lejlighed, man skal i gang med, jamen så kræver det noget disciplin, at ligesom at få opsparet penge, reduceret ens omkostninger osv. Hej!